Arbejder I med design og produktion? Og har I behov for at effektivisere jeres arbejdsgange? Eller vil I blot reducere det ensformige og administrative arbejde? Vi har løsningen. TIC Tool Manage til Inventor. TIC Tool Manage skaber overblik, så der bliver mere tid til udvikling, design og produktion. Skab et overblik over jeres 2D-tegninger i det simple setup. Eksisterer filen? Skal den opdateres? Eller er den klar til produktionen? Udfyld hurtigt jeres iProperties. Generer og opdater 2D-dokumentationen med et enkelt klik. Herudover kan du lave specifikke lister med visuelle detaljer. Det betyder, at du kan undgå fejl og skabe overblik. Mød brugerne af TIC Tool Manage. Vi har valgt TIC-CAT som leverandør af vores CAT-produkter. Vi er meget glade for samarbejdet. Vi deltager altid i deres særformøder. Og vi har fået TIC-tool, hvilket gør, at vi kan generere pdf'er og delegere meget hurtigt. Og havde gode relationer til virksomheden. Da de så samtidig kunne tilbyde et add-on til vores Inventor, som faktisk gav os en rigtig god værdi, så var det ikke svært at vælge TIC-CAT som leverandør. Se resultaterne opnået med TIC Tool Manage. I gennemsnit sparer brugeren 2 timer og 20 minutter om ugen. Det betyder, at der er en tilbagebetalingstid på under en måned med TIC Tool Manage. Gør hverdagen lettere for dig og dine kollegaer. Se flere detaljer på ticcat.dk eller ring til os for at høre mere om netop dine muligheder.